Jo, jamen sådan en busk der. Men altså, man må da sige, når du kalder, så kommer han. Bobby, du skal være lidt mere på lakridserne, for ellers så får du ikke noget. Nej, Louis. Der er nogen, der kan have en snack. Skub ikke for sig. Louis, han er Ja. Skub ikke det kamera. Ja, men så det er så sidder jeg. Kommer lige om lidt. Ui. Gik du? Ja, jamen, jeg har videofilmer. 2 pisser. Er det dig, der glød, Scooby? Det der pige. Nej, der var det ikke. Pigestemme. Scooby! Jeg tager også Ja. Nå, gør du aldrig. Så bare tage. Det er de to blomster. Vi er ude i. Den må. Her, den der ligger her, det er den, der huset på klar. Det fylder jo noget. Og Julius ven, han spurgte ham i går til morgenmaden. 7 år, sagde han til Julius. Ja, det er helt rigtigt. Hvor hyggeligt. Der er mange drenge i det. Ja, det er en høj dreng. Ja. Det er simpelthen her nu. Skal vi lige at vende den der? Jo. Tak. Jeg fik jagtet den der store. Det er så fræk. Sit, Scooby. Nu er det Anton. Nu skal du være så voldsom. Så tager jeg. Scooby! Prøv at tænke på, Julius. Om 2-3 måneder, når det er varmt, ikke? Så har vi en madkasse med nogle rugbrødsmadder og noget juice. Så kan vi sidde herovre og spise på det. Lige præcis, så kan skovtur, som en picnic. Eller på stranden. Eller på stranden, ja. Kan du huske, at vi var på stranden, Julius? Og nu tager vi en nøgle med. Der var det er også ret skægt, at vi er på stranden. Nej, prøv at se. Jeg tager den
nu. Hvor blev han af? Og skulle vi ret hurtigt løber rundt og leder efter hende. Det er noget for øje på. Det er altså ikke altid, de er lige skarpe. Det er lige også hyggeligt. Det er godt optaget til det. Er du klar? Mor, der er en stork. Ja, det skal være Bobby? Bobby? Ja, mor, der er en stork. Bobby? Bobby? Hallo? Bobby? Bobby? De er nogle banditter, hva'? Ups, så kom her. Kom, Galle. tilbage fra 1877, tror jeg. Det er Gustav Lauritsen. Jeg ser nogen, der lusker. Det er svært at se. 1810. Ja, det var godt, Baba. Ja, det var godt, Babsen. 1923 måske. Ja. Nej, Bobby.